Ja, goddag og velkommen. I dag er det omkring iPhone 4, jeg vil fortælle lidt. Og jeg har tre iPhones liggende på bordet her. Vi har første generation med silverback. Vi har ikke anden generation, men tredje generation, iPhone 3GS. Og så har vi den nye sublime iPhone 4. Og det jeg vil, det er simpelthen bare lige kort gennemgå den. Uden at gå helt i detaljer, men vi kan lave en sammenligning mellem de tre forskellige iPhones. Og vi kan her se forskellen i tykkelsen. Den er meget tynd. Hvis vi tager silverbacken væk, så vil vi kunne se her, at den nye iPhone, den er smallere. Jeg ved ikke, om man kan se her. Nogen under samme højde. Og væsentligt tyndere. iPhone 4 er efter min vurdering den klart flotteste iPhone, der er lavet til dato. Og den udmærker sig ved bedre kamera, bedre processor, flere RAM, 512 MB RAM, 1 GHz processor, der måske ikke er helt op på 1 GHz. Så er der Retina-skærmen, fantastisk skærm. Jeg ved ikke, om det kan gengives her, men den fungerer simpelthen utrolig flot. Og selve interfacen er, som vi kalder fra iOS 4, super lækkert. Den har flash og 5 megapixel kamera og et frontkamera VGA. Vi kan lige prøve for sjov og se her, der filmer vi, eller er ved at tage et billede. Og der er jeg. Og så har den zoom. Men generelt er den, som vi kender den. Det den har, der er anderledes, det er her til microSD, og så stadigvæk i en flot facon. Alt er udenpå glas og en stålramme, som er sådan lidt børstet. Så har den on-off knappen, noise reduction her, der er et almindeligt 2,5 mm stik. Så er der plus og minus. Så er der silence. Og i bunden mikrofon og højttaler. Og selvfølgelig det almindelige kendte Apple stik. Det man kan, det er for eksempel købe programmet iMovie, og så vil man kunne nogle ting. For eksempel gå ind og redigere. Og det synes jeg faktisk fungerer godt. Det har ikke super mange features, men man vil simpelthen kunne gennemgå sin film og sammensætte den, som man har lyst til. Gå ind og redigere tekst og så videre. Så det er også et program, jeg kan anbefale. Derudover så kender I jo det at lave mapper, små foldere. Og der er også ved opkald, hvis jeg vil ringe til nogen, så har jeg mulighed for at ringe via FaceTime her. Det kan jeg ikke gøre, fordi det kræver, at den anden bruger også har iPhone 4, og jeg har således ikke prøvet det endnu her i Danmark. Batteritiden på den er blevet væsentligt bedre, og selve brugerfladen er væsentligt hurtigere, end jeg nogensinde har set, selv i forhold til iPhone 3GS. Vi kan prøve at starte navigationen op og tage Navigon og sige, nu loader vi. Og så er den der. Så det er blevet super hurtigt, vil jeg sige. Og den har allerede GPS-position herinde for. Så det er blevet væsentligt hurtigere i forhold til 3GS'eren,
Jeg ved ikke i forhold til browsing, jeg synes, det er nogenlunde det samme. Men det, man kan sige, det er, at selve teksten er blevet helt suveræn at kigge på skærmen. Nu ved jeg ikke, hvor god opløsningen er her med det kamera, jeg filmer med. Men den er blevet helt suveræn i forhold til, hvor flot teksten står på skærmen. Utrolig lækker. Det med signalstyrken vil jeg også godt lige demonstrere, at det kan altså lade sig give sig at fjerne signalstyrken, hvis jeg sidder og holder. Nu er jeg allerede gået 2 bar ned. 3 bar ned. Heroppe i hjørnet. Den er nede på 1 bar nu. Den sidste kan jeg ikke få til at forsvinde, men der er altså et problem, når man holder den på den måde. Der mister den simpelthen forbindelsen. Nu er jeg så bare igen med en 3G-forbindelse. Og så kommer signalet så småt tilbage igen. Så der er et problem i forhold til at holde på den. Måske endda værre, end vi har set det tidligere. Nu er der fuld signal, næsten minus 1 bar. Men jeg kan kun anbefale iPhone 4. Jeg har ikke opdaget nogen skavanker, ingen gule pletter eller noget. Det der er, det er, hvis jeg holder den på en speciel måde, venstrehånden, som jeg ikke bruger, men hvis jeg holder den på den anden måde her, så kan jeg ikke påvirke signalet. Og det kommer også lidt an på, hvor du er i forhold til masterne. Jeg synes i hvert fald, det er en super, super lækker telefon med nogle features, som man ikke vil kunne få på iPhone 3GS. Men glæder jeg til, at den ankommer i Danmark, hvilken formentlig den gør her i slutningen af juli måned. Mit bud er fredag den 23. juli. Det var alt for nu. iPhone 4. Slut herfra. Tak fordi I kiggede med.